Sådan strikker du fletstrik. Her vil jeg vise, hvordan du strikker din første vrangpind i fletstrikarbejdet. Det gør vi efter vi har strikket en fletstrik retpind, som man kunne se i forrige video. Det endte sådan her. Så efter at have slået masker op, strikket en fletstrik retpind, så vender vi arbejdet om, fordi fletstrik strikkes skiftevis ret og vrangpinden frem og tilbage. Så nu er vi altså nået til den første vrangpind. Som man kan se i fletstrik opskrifterne, så starter kantmaskerne altid som glatstrik. Det starter med 4, og på vrangsiden er det først en ret, helt almindelig ret, og 3 helt almindelige vrang. Det var 4 kantmasker. Så nu er vi klar til at begynde med selve fletstrik. Den strikkes stadig 2 ad gangen, så man hele tiden snor om hinanden. Så lad os starte med det første par. Vi starter med at tage fat i anden maske på pinden, strikke den vrang, men lad masken blive på pinden. Der kan jeg lige bruge min pegefinger til at holde den fast. Imens at jeg nemlig tager fat i første maske på pinden, strikker den ligeledes vrang. Og nu kan jeg løfte begge masker af pinden. Den første og den anden. Strammer lige arbejdet. Det var det første par fletstrikmasker. Lad os gentage. Tag fat i anden maske på pinden. Strikker den vrang. Men lad masken blive på pinden. Her. Bruger pegefingeren til lige at støtte, mens jeg får fat i første maske på pinden. Strikker den vrang. Og nu løfter begge masker af pinden. Lad os tage 2 mere. Tag fat i anden maske. Strikker den vrang. Lad masken blive på pinden. Tag fat i første maske. Strikker den vrang. Løfter nu begge af pinden. Den første og den anden. Så har vi lige et sidste par fletstrik tilbage, inden kantmaskerne igen. Tag fat i anden maske på pinden. Strikker den vrang uden at løfte af pinden. Hjælp med tommelfingeren. Tag fat i første maske. Strikker den vrang. Løfter begge af pinden. Så er der 3 tilbage, som man kan se i opskriften. Kantmaskerne på vrangpinden i enden af pinden er 2 vrang og en sidste ret.
Det var første vrangpind i fletstrik. Så er du klar til at vende arbejdet og fortsætte med nummer 2 retpind, som vist i den første video. God fornøjelse.